I Global Denmark tilbyder vi et online kursus, hvor man kan lære engelsk på en lang række forskellige måder. Og jeg har her Mark Simpson fra Wales, som i mange år har arbejdet med engelskkurser på forskellige måder. Og Mark, kunne du fortælle mig, hvad går det her egentlig ud på? Det her kursus går ud på at lære engelsk på en fleksibel og spændende måde. Hvis man har en internetforbindelse og en computer, så kan man lære engelsk på et hvilken som helst tidspunkt. Altså en af de ting, jeg synes er mest spændende med systemet, er, at den kan genkende, hvad jeg siger til den. For eksempel et program eller øvelse, som vi har her, det er en telefonsamtale. Jeg kan simpelthen føre en telefonsamtale med manden på skærmen der. Betyder det også, at man kan få rettet sin udtale? Ja, absolut. Det er en af de ting, som jeg synes er fantastisk med det her. Det er, at jeg kan simpelthen træne at sige bestemte ord med computeren. Og computeren vil så sige til mig, om jeg har ramt rigtigt, eller om jeg skal prøve at sige ordet igen på en anden måde. Alt i alt er systemet fleksibelt. Man kan tale med systemet, man kan træne udtalen, og det gør det til en meget spændende og fleksibel løsning.